Vi vil vise, hvordan man laver en standard høreprøve, der som minimum indeholder de 4 nedenstående elementer. Jeg starter lige med at kigge dig i begge ører. Inden der skal jeg lige høre dig. Har du noget tinnitus? Nej. Nej, ikke noget piven, susen eller brummen? Nej. Godt. Opereret på ørerne? Aldrig. Nej, heller ikke dræn? Nej, ingen dræn. Godt. Ja, så kigger jeg lidt. Det ser meget fint ud. Så er vi lige her til side. Meget fint. Godt. Så starter lige med at lave en automatisk måling. Jeg måler dit mellemøretryk i øret, og så kommer der også nogle toner, som måler en lille refleks ind i dit øre. Du skal bare sidde helt stille og slappe af imens. Okay. Lægger den her på din skulder. Og så får du den her hovedtelefon på. Den brummer lidt, den her prop. Og så laver den et lille sug. Jeg hiver lidt i der. Her er der lavet en normal undersøgelse på højre øre, altså en A-kurve. Dette gentages på venstre øre, men er ikke vist her. På begge ører udløses stapediusrefleksen på 4 frekvenser, og dette tastes ind i audiogrammet. Godt, nu giver jeg dig hovedtelefoner på, og så spiller jeg nogle toner for dig derudefra. Det er vigtigt, at du svarer ja, og selvom det bliver så svagt, at du tænker, ej, det er der næsten ikke. Bare det mindste, du fornemmer, siger du ja til. Der er ikke nogen forskel på dine ører? Nej. Jeg starter på din højre side, og skal nok fortælle, når jeg går på venstre. Okay. Kan du høre mig? Det er godt, jeg kan også høre, hvad du siger. Så starter vi på højre side. Sig ja til det mindste, du tror, du hører. Ved luftledningen ses der en lidt asymmetri, da venstre øre hører lidt dårligere i bassen end højre. Godt. Nu får du sådan en bøjle her bag ved dit øre. Den spiller også toner, men det er gennem de kranie i stedet for. Her er det vigtigt, at du også svarer på det mindste, du tror, du hører. Hvis du kan mærke, at den her, sætter jeg den lidt på dig her engang, hvis du kan mærke, at den her vibrerer, så må du ikke svare. Du svarer kun, hvis du kan høre lyden. Okay. Ja, lige præcis. Samtidig så putter jeg en høretelefon på det modsatte øre. For det er sådan, at når vi spiller lyd igennem knogler, så vil det altid gå til det bedste øre. Og lige nu vil jeg gerne finde det dårligste. Så jeg putter noget støj over på det modsatte øre. Det skal du prøve at ignorere og kun sige ja til tonen. Lige meget hvor tonen er henne, så siger du ja til den. En, syv, seks. 1, 7, 6. 6, 1, 5. 6, 1, 5. Salt.
Salt. Spor. Spor. Halm. Halm. Gås. Gås. Klat. Sok. Sne. Hals. Så får du den her i panden, og så spiller jeg en tone en gang til. Så skal du fortælle mig, om tonen den går mod højre eller venstre øre. Hvis den bare afviger lidt fra midten, så sig den side, den afviger mest til. Mm. Sådan der. Det er venstre. Den er også bedst til venstre. Den er midt i. Der er heller ingen forskel. Den er også i midten. Høreprøven viser en let hørenedsættelse på venstre øre, det vil sige let asymmetri. Der er normal benledning, og der ses derfor et air-bone gap. Det passer med, at Weber i bassen går til venstre øre. Der er normal reflekser, bilateral A-kurve. SAT passer cirka til gennemsnitshørelsen af 500.000 og 2.000 Hz. På højre øre er der lyttet forkert til 2 ud af 25 ord, det vil sige 92%, der vises på højre y-akse.